Velkommen til denne tekniske guide om PS5. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi tale om et problem, mange PS5-brugere oplever. Hvis din PS5 slukker pludselig midt i spillet, kan det være frustrerende og forstyrrende. Dette problem kan opstå af forskellige årsager, herunder overophedning eller en defekt strømforsyning. Hvis det ikke bliver repareret, kan det føre til mere alvorlige skader på din konsol, hvilket kan gøre reparationen endnu dyrere. For at kunne udføre reparationen, skal vi bruge nogle nødvendige værktøjer. Du får brug for en kronerysset S-kronerugetrækker, en antistatisk håndledsrem, en sugekop og nogle isopropylalkohol til rengøring. Sørg for at have disse værktøjer klar, så vi kan komme i gang. Først skal vi åbne din PS5 forsigtigt. Start med at placere konsollen på en blød overflade og fjern de skjulte S-kroneruer ved at bruge den kroneryssede S-kronerugetrækker. Når S-kroneruerne er fjernet, skal du bruge sugekoppen til at løfte toppen af konsollen forsigtigt af, så du ikke beskadiger den. Når du har åbnet konsollen, skal du lokalisere strømforsyningsmodulet. Det er typisk placeret tæt på ventilatoren. Du kan se, at det er forbundet med flere kabler. For at fjerne strømforsyningsmodulet skal du forsigtigt trække kablerne ud. Husk at være opmærksom, så du ikke beskadiger de nærliggende komponenter. Når du har fjernet strømforsyningsmodulet, kan du udskifte det med et nyt. Sørg for at bruge de samme S-kroneruer og påføre den rigtige styrke, så det sidder fast, men ikke for stramt. Når alt er på plads, skal du samle konsollen ved at placere toppen tilbage på og S-kroneruer den fast igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at sikronere, at din PS5 fungerer korrekt, skal du tænde den og kontrollere, om problemet er løst. Hvis du ønsker at undgå, at dette problem opstår igen, kan du sørge for, at din PS5 har tilstrækkelig ventilation og ikke er placeret i et lukket rumænsk. Det er også en god idé at rengøre konsollen regelmæssigt for at forhindre støv i at samle sig indeni. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.